sejr. Det kan godt være, at du er ny, men jeg respekterer dig fandme ikke som en ny. Jeg kan ikke lide sådan nogle nye nogen som dig. Nå, okay. Det er derfor, jeg godt kan lide Peter. Hvordan kan du lide ham, men ikke mig? Vi er fucking udskiftet den her stol 4 fucking gange i den her uge. Og det er mandag. Okay. Nå, du skal fandme kvandt i Fortnite. Men hvad, skal du ikke lære os? Ja, så er det mig, der vil stemme tingene. Okay, okay. Åh, godt. Hey, Smukke, har du nogle papirer til at skrive over, eller hvad? Hold nu kæft, vi skal have en opgave. Der er din opgave. Tak. Og der er din opgave, din felort. Men din største opgave, det er nok at finde en kur mod din fedhed. Fuck it, det er lort, man. Fuck, nej, de fucking arbejder, det er min computer, lille lort. Nå, Peter, vil du arbejde sammen? Jeg kan ikke læse. Og nu skal I fandme lave den opgave. Ja. Hvad står det? Ja, man kan bare bruge ChatGPT. Må du fandme spørge om den lille grønne shit om. Ja. Hvad er DVD med 7? Det er Q1. 6, 7, 13. Første A. Jo, sejr. KI er 6, 7, 3, 4. Første svar. Okay. Jeg tabte fandme i det her Fortnite. Fucking lortespil!